Det er mig, Kyst 2205 igen. I stedet for at jeg laver Lego i dag, så er der min egen, varulvehånd. Ja. I papir. Med tape. Med hår. Okay. Først skal vi lige se på min negle. Cool. Jeg sætter dem fast med tape på, de er meget nemme at lave. Ja. Se, det så der det fint. Se, så er der også hår her. Cool. Man sætter fast. Se, så er der så de der trykplader. Hun synes, man sætter dem med. Se. Så er man bare fast med noget tape. Når det er, du skal for eksempel i seng, så tager du bare en tape-rulle, og så sætter du det fast igen. Så tager du selvfølgelig, så klipper du det selvfølgelig. Ellers, altså klipper her i kanterne, men ellers er det ret fedt. Synes jeg altså. Så kan du så lave det begge dine hænder, sådan så at du kan være helt varulv. Så kan du også lige prøve at lave din egen maske. Så få lavet noget ødelagt tøj. Næste gang vil jeg gerne vise jer, varulve fødder. Det skal jeg så lige arbejde lidt på, men ja. Se senere. Varulv.